Velkommen til Bede Hjemmesøs. Mit navn er Victor, og i dag skal vi på flamingojagt sammen med Bent. Og hej Bent. Hej. Vi skal på flamingojagt? Ja, jeg har været flamingojæger i snart 45 år. Okay. Ikke sådan kendt inden for jagt. Nej. Vil jeg sige. Hvad skal du bruge din store hammer til? Jamen, den skal vi fange flamingo med. Okay. Hvorfor har du hjelm på? Er sådan en flamingo overhovedet? Flamingo, de er dødsens farlige, er du gal, mand? Nå. De er endnu farligere end hajer og krokodiller og løver. Flamingo, Okay. det er sindssygt dyr. Ja. Skal vi Ja. finde en flamingo? Jamen, jeg synes, vi skal prøve at se, om vi ikke kan finde spor efter flamingoen. Jo. Det her, det er flamingo fjer. Før var det godt nok strudsefjer også, men nej. Det er flamingo fjer. Og vi kan se, at de er sådan lidt klistret. Og det tyder på, at de er nyfældet. Okay. Så jeg synes, vi skal lede efter flamingoen. Der er sgu en! For helvede, mand! Hey, Bent! Ja! Jamen, det er jo ikke en flamingo, det der. Jo, for helvede, mand! Det er sgu en flamingo, eller? Er det ikke en flamingo-kasse? Nej, det er en flamingo, det der. Bent. Du siger ikke, jeg har brugt 45 år af mit liv og ødelægge kasser. Det kan du ikke mene. Nej.